Superliga-kamp i Esbjerg, de fik jo en fin sejr forleden. De møder så de nykårede danske mestre fra FC København, som var i Hobro med et afbudsramt og karantæneramt hold, og måske også et lidt tungt hold oven på mesterskabsfesten. Nu skal de så til Esbjerg inden den store fest søndag i Parken, hvor de skal fejre sig. Der kan være, at de stiller op på en lidt anden måde. Men den her kamp mod Esbjerg, der er ikke altså meget på spil. Jo, Esbjerg kan måske lige kravle en plads op i tabellen, når det hele er afgjort. Men hvordan kommer I så godt til kamp, tror du? Jeg tror, de kommer skarpere og strammere ud til den kamp. Der vil få også nogle folk tilbage. Altså, den centrale midtbane kan i hvert fald blive intakt, hvis han vælger at spille den med William Kvist og Thomas Delaney, der begge to vender tilbage. Man kan sige, at de tre svenske EM-spillere er fortsat ude. Så vidt jeg er informeret, vender de tilbage netop til den sidste festomgang i Parken mod AGF. Den tid, den glæde, men jeg tror, det bliver et skarpere FCK-hold. De kan ikke have det der hængende på sig. De gider heller ikke al den polemik, der var omkring mental indstilling. Og det er også nemmere at tabe, kan jeg sige, til Hobro, fordi det betyder ikke noget for de andre hold i ligaen. Hobro slutter med 12 eller 15 eller 20 point. Man kan sige, Esbjerg, det er jo lidt samme historie. Sagen er bare altid, at når FCK kommer til stadions rundt om i landet, så er hjemmeholdene og publikum toptændt på at slå dem. Og de nykårede mestre her, selvfølgelig vil Esbjerg gå maksimalt ud. Og jeg har kigget lidt på altså en lidt ny konstellation i FCK's defensiv. Det er det jo. Johansson, Augustinsson og så videre er jo fortsat væk. Det vil give nogle muligheder til Esbjerg. Den her normalt så stramme struktur fra FC København kan ikke være helt intakt. Det så vi også mod Hobro. Så jeg tror, at Esbjerg vil score. Jeg tror ikke, at FCK de kan ikke lade være med at score. Så mit spil går egentlig sådan et mere generisk spil på, at begge hold scorer i kampen. Det er fint med mit spil, for jeg er også usikker på, hvordan Ståle Solbakken han griber kampen an, så derfor så holder jeg mig lidt væk fra det der tegn og hvem, der vinder kampen. Men jeg tror også, vi får en kamp med mål. Vi så Esbjerg score på stykker forleden. Som du siger, der var 6 mål i Hobro, da FCK var der. Det skal nok give plads i den ene ende, og ja, Hobro, eller FCK vil ikke hjem, uden at have scoret deroverfra. Så jeg spiller over 3 mål, så vil det Asian Handicap, så pengene retur, hvis det bliver præcis 3. Men må ikke, vi får 4 eller flere, så Asian Handicap over 3 mål.